Er du klar til fodbold fra verdens bedste fodboldliga? Vi går tættere på Premier League end nogensinde før. Det helt nye Tipslørdag på TV3+ giver dig Liverpool Stoke, Arsenal Aston Villa og Swansea Manchester United. Søndagssport på TV3 Sport 2. Oprykkerne Crystal Palace mod Tottenham. Og Premier League comeback til Mourinho, når Chelsea tager imod Hull City. Se om de mange nye indkøb slår til, når mesterskabskandidaterne Manchester City møder Newcastle. Premier League, den bedste liga, de største kampe, begynder 17. august. That calls for a Carlsberg.